og velkommen til den her video. Vi skal spille Disney Fantasy 3.0, og vi er allerede i gang med drengene, vi ved der er i gang. Vi er måske lidt mørke, men det der er ikke så godt lys. Der er ikke så godt lys, desværre. Men drengene, de er allerede i gang, og jeg kan lige sige, jeg hedder Karoline. Jeg hedder Sofia. Jeg hedder Victoria. Og der er en med briller. Det er ham der. Malte. Og ham her, den store. Stop nu. Og ja, nu skal de spille Disney. Fantasy 3.0. Og ja, det er virkelig sjovt. de er dem her. Som De er dem her nu. Og det kan jeg ikke se, fordi det er alt for mørkt, åbenbart. Og det er mig, der har en YouTube-kanal. Der er venner på besøg, og det er nummer 2. Undskyld. Og vi går i gang her. Værsgo. Dreng, så skal I sætte jer. Værsgo og te. Jeg kan ikke. Godt. Hvorfor mærkeligt? Du kan få en hjælper. Det er en hjælper, der hjælper. Malte! Du kan få flere. Jeg vil dræbe hende. Du vil dræbe dig, Malte. Jeg sætter en masse nu. Der er her. Tag Robin Hood. Kom med hud. Fuck det sej. Og Mabel. Hvem er Mabel? Det er en pige for en. Og så Joachim von And. Han skulle her ikke. Jo. Jo, han er der. Han er også sød. Vi der andre. Ja, han der. Og han der. Var det det? Oh my god! Vi er en her. Kom med mig. Jeg kan ikke Kan jeg godt høre dig? Jeg er lige glad, at du kan høre mig. Er det godt, der er irriterende? Nej. Hvad er det så? To sekunder, folkens. Jeg har vagt dig på, Malte. Hvordan tager du det der? Stop nu. Stop. Okay, der fik den mig. Nej, nu er så mine minder. Læg sådan lidt ned, de attacker, Malte. Jamen, de er næsten lige gået i gang. Så vil sige, det skal de Vi er ikke døve, hedder det. Nej, vi siger... Det er jeg. Du er blind. Hvor? Og det går ret godt for de to. Så hvad lavede der? Og det vidste jeg ikke, man kunne. Sej. Tag sig. Det går mega dårligt for de to numser. Så godt numser. Salabær. Se, de ødelægger bare hinanden. Det er ikke. Nej. Er de ikke bare nogle seje numser? De er så dumme. Men det er bare sådan et liv. Og jeg drikker der bare. Det er jo fordi, du ikke giver mig en chance til bare at stå op. Hvorfor igen? Det kan jeg godt lide, det der han sagde. Nej. Nej. Go. Det er dårligt. Går du? Ej, Karl, flyt dig nu. Nej, den er ikke Stop. Nej! Jeg synes også, jeg har set dig før. Stemmer, du snakker her. Og de er dumme som Se noget lort. Jeg smutter nu. Hvor er du? Ej, der er en racerbane, dreng. Nej. Nej, jeg skal væk. Hey, stop! Det var dig, der brugte tricket, og det var mig, der vandt. Du kan bare skyde efter mig, din lille pige. Au! Okay, så beder jeg selv om det, men så skal du også starte det her nu. Jeg elsker også dig, Hanne. Lad os prøve en gang til. Men det er nok en lektion i tålmodighed. Ej, jeg hader det der. Så, jeg trykker bare på alle knapper lige. Snart, Karl. Okay? Kan jeg slet ikke prøve det? Meget Malte, der har prøvet hele tiden. Stop! Okay, drengen. Nej, ikke allerede pludselig. Nej, det er heller ikke det. Malte, stop nu! Malte, stop. Ja, den her gang vinder jeg. Jeg kan godt lide dig. Jeg sagde det.
Skal jeg bytte hans? Fuck. Hvorfor bliver du aldrig træt, eller hvad det er? Jeg skal ikke tage lidt andet lort. Lige oven tæt på, synes jeg. Fuck så! Jeg har ingen liv tilbage med at tæve dig bare. Jeg tæver også dig nu. Så længe du får... Jeg kan ikke se det op på Hvis du får kampen. okay, hvis du fik et slag, så er det... Nej, lad være. Det var Karoline, hun tog hænderne på øjnene. Ja, jeg kan ikke se, hvad jeg laver lige nu. Lad være. Så lige træk ham. My god, man! Ikke herop igen. Det er sjovt. Denne gang. Okay, vi dræber lige den der. Den er irriterende. Okay. Sådan der. Let's go. Ej, igen. Nej, nu står du. Den flabet. Så er det flabet! Er du enig? Nej, det var mig. Jeg skulle lige prøve et træk. Anakin Skywalker. Er du enig? Eneste. Ja, det føles. Denne gang vil jeg sejre. Ja, den gang der sejrer. Jeg har været ude der. Kom nu! Bange buks. Nu står det der. Kom op igen. Hvorfor går jeg ind imod dig nærmest? Nej! Du bliver ramt af den der, tænkes. Stop i landet, hvad det nu er. Nej, jeg skal dræbe dig. Du står alene. Du bliver også ramt af den. Hvorfor står jeg i den her stilling? Okay, vi dræber lige dem her rundt om os, ikke? Bare meget dræber det. Jeg kunne bare ind og lave mad på sporten så. Det laver I. Spiller. Og optager og optager. Snakker I så imens? Ja. Ja, der har været nogle sport. Nej, nu står du det der! Det flabber det der. Er det ikke flabber? Det er så irriterende, når du gør det. Jeg hader det der. Jeg synes, det er mega fedt. Malte, du kan få en hjælper. Det er lige. Ja! Ja. Okay! Men så er det kommet stop. Folkens, der er pause. Gå, så lad være! Denne gang vil jeg sejre. Hvad er det? Hvad er det? Jørgen. Dig. Du kan godt lide det, Malte. Skal jeg? Så får jeg en lille Malte, hjælper. det tæller ikke, Malte. Man når ikke lige nu. Det er jo også bare sådan en hjælper. Malle, kan du godt lide dem? Det her, du Jeg kan godt lide dig. Så er jeg bare fuld hjælper. Fordi, hvorfor kan jeg ikke få hjælpere på mig? Er det godt? Du skal trykke. Nej, ja. Malte! Malte! Nej, du bag mig! har du tænkt dig at hjælpe os, eller hvad? Jeg har tænkt os hjælper. Til dig i felten. Den går og healer dig. Hvad? Det lignede hele den der. Kom, jeg skal bare lige nå at slå dig. Yes, jeg dræbte dig. Prøv en gang til. Okay. Hej. Det ser ud til, at jeg får et forsøg mere. Et forsøg skal være et forsøg til Malte. Ja, jeg ved ikke om du skal. Er jeg færdig den her? Ingen tid til hvile. Katten! Er I imod hinanden, eller hvad? Ja, det Jeg er var ikke rigtigt. noget. Det vil vi i hvert fald gerne. Nu stopper det. Hold op, de gemmer. Jo, jeg Der er snart er det piger. Slut væk med dit speed. Så må du heller ikke bruge den. Okay? Hvornår bliver du hentet? Okay, du må bruge den der, så må jeg også bruge den her. Nej, Malte, det spiller ikke mere. Du må heller ikke bruge den der Okay, speed. så stopper vi. Okay, man må ikke bruge den nu. Nej, vi har altså ikke så lang tid tilbage. Ja, nu spiller vi igen nu. Nu spiller pigerne som diktatur. Men de kan lade, hvad den gør, vel? Okay. Ja, hvis du vil slå. Fuck, hvad er så glad?
Slår du skifter. Okay, Malte! jeg er undergangen selv. Skift! Du gør det. Du gør det sådan her. Malte, skift! Malte! Så har du lige været ude at Nej, lad lige være, Kav. Vent. Nå, ej, jeg vidste ikke, det var dig. Du slår på den her. Kav, Så skyder du på den her. Og så hopper du på den Nej, her. gider ikke. Nej, det er shit. Okay? Hvad? Kig sammen på den Den her beskytter du på. Hvad? Den her slår du på. Og den her skyder du på. Okay? Hvordan slår man? Det gør du på. Er det noget, I Hey! Ej, lad lige være, Kav. Ej, hvorfor er I så den her? Hej, slå på trekant. Hvordan hopper man? Bare brug trekant. Bare brug trekanter alle to. Det er sagt, du Mod Kav lige. Claus! Jeg skulle have taget Claus med. Prøv at se Malte. Malte, prøv at se det. Skyd dog! Bekendt ud. Hvad? Jo, jeg sagde på mega vild. Hvem? Skyd bare. Den der, de onde. Slå. Trekant. Slå, trekant. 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 Væk. Trekant. Trekant. Du skal høre efter. Det gør hun også. Der er stadig ikke nogen til dig. Hvor? Man kan kravle op i det der tårn her, og skal man gå over. Jeg skal lige se om videoen stadig er i gang. Det er den. Det er den. Den der kan ikke Det er den. Den der kan ikke slukke for Ja, det er fandme mørkt. Shit the bitches. Og så går det ud i junglen. Hvad laver du? Se det, det Malte var. Ej, stop. Jeg skal lige vise dig noget. Sofie, jeg vil gerne lige vise dig. Nej, det var Det er Malte. Stop. Det er Luke Skywalker. Stop. Jeg var enig. Du kan ikke se. Fuck, der er sådan en fucking unge efter. Jamen, det er det hjælper. Nå, har jeg bare stået og dræbt den, altså. Åh, hvor er det vildt, hva'? Hvad er det her for noget mærkeligt noget? Så skal du op af det, og så skal du gravle og alt muligt. Det er ikke sjovt. Jeg tror, det er æskekampe. Hvorfor? Så kan du lære, at man ikke er sød mod mig. Nej, det skulle... Jeg har det her. Okay, ja. Jeg lyser. Nej, men... Fuck, hvad er det? Nej, vi skal altså ikke opbryde. Altså, vi har opbrydet. Ja, dig. Det hjælper ikke. Det hjælper ikke. Du skal gøre det på den der. Jeg aner ikke, hvad det jeg hjælper laver ikke. endnu. Jo, man kan sætte farver. Det kan man også. Ja, men man kan sætte Kan man ikke nu? Hvad laver Nu jeg? se, der er bedre lys nu. Nej, kan ikke. Der er bedre lys nu. Men du lægger den bare ned og skal ikke sidde her. Jeg kunne have undgået det her. Men nu er det simpelthen forbi. Skriv mig, der hjælper. Kav, vi filmer altså. Hvad i helvede? Nå, hvad laver jeg? Der er bedre lys nu. Hvad? Vi håber, I både kan se nu. Ja. Vi er inde i ret langt nu. Hold op, hvad skal Hvad? jeg var tæt på. Hvordan gør man? Skal jeg lige... Piger, I kan også spille i 20 minutter. Du kan godt I kan også spille i 10 minutter, piger. Så skal jeg bare hoppe Hvordan eller kommer hvad? vi op til det der? Ja, hvad tror du lige? Her! Wow. Derop. Flot, Malte. Jeg havde lige noget hele vejen. Kav, du der. Det er der. Det er der. Det ved jeg simpelthen ikke. Nej, ikke ham derud. Hej, dumme hjælper. Er du sådan en idiot? Du følger altid efter mig, jeg hader. Ja, det er Maple for. Hvad er det? Hjælperen følger hele tiden efter. Hvor? Og der. Nej, det er ikke din hjælper. Din hjælper er bagved dig. Hvad er det der? Et slot? Ja. Nej, jeg skal ikke i skolen mere. Se der. Hvad er det der? Et slot? Det kan du ikke sige. Hvad er det her? Et slot? Nej, det er den der hjem. Det der, det skulle du råbe. Ej, Kav, det er da lidt dumt. Hvem er det der er efter mig? Der er en, der prøver at skyde mig. I hate you bitches. En ørken. Nej, du skal ikke gå derud. I hate you bitches, and I'm not gonna say bye bye. Nej, det må du ikke, fordi du dør. Kyllingkatastrofe! Nej, det er Tana Rose. Det hedder dig. Hop. Hvor kommer vi ned? Åbn stedet. Bare hop. Hey, jeg er også herinde.
Ahsoka, og du er? Nå, der er du, Kav. Hvorfor? Ej, det var derude. Jeg kan ikke noget der. Jeg skal nok være sød ved dig. Der står bare slå. I skal ikke slås ligesom drengene. Ja, det gider jeg ikke. Jeg så lad være med at skyde på mig. Men det er fordi, du skyder efter mig. Du var ved at dræbe mig. Først så slog du mig. Hey, det var ikke med vilje. Kunne du ikke lige have sagt det, før jeg begyndte at slå på dig? Nu skyder jeg dig dumme ting. Det må du faktisk ikke gå Nu skyder jeg dig dumme ting, der altid følger efter mig. Så nu har du ikke en hjælper. Yes, I don't have that. Red min hjælper, jeg hader den. Okay, skal jeg godt? Dræb den selv. Nej, ikke gør det. Jeg hader dig. Jeg hader dig. Hjælp mig ikke. Det giver dig liv. Gør det. Ja, så beholder jeg dig. Fuck, det der. Du kan komme derop. Du kan komme derop. Skriv i kommentarerne, hvem I synes, hvem der var bedst, det var pigerne eller drengene. Okay, det er drengene. Det er ikke drengene, det er pigerne. Fordi jeg er pige. Girls is not. Kom så gå over til dem, du kan have bare med. Wow, Kav. Flot sted. Jeg blev mast. Hvad er det her for et sted? Det er ikke mørkt mere. Er det en gynge? Det er sgu da ikke en gynge. Jeg har lyst til at smide det her. Kan du ikke? Hvad med det? Hjælper! Hey, hvem er det? Nej! Ikke gør det, ikke gør det, ikke gør det. Hvad er det? Bare går du ind. Jeg tror, det er en stripklub. Nej, du kan ikke. Kan man ikke. Jeg tror, det er en stripklub. Troede du, det var en strip? Hvad er det for en? Nej, lad nu være. Der er ikke noget, vi skal kæmpe. Den der dæmon. Hvad for en dæmon? Det er sejt, vi kan gøre sådan her. Hvad er du? Synes det er sejt, vi kan gøre sådan her? Ja. En dæmon. Dæmon! Hvordan ser en dæmon ud? Kan I til Wask? Har du ikke set juleønsket? Har du ikke set juleønsket? Jo, men hvordan ser dæmonen ud i det her? Stop det. Jeg er inde i kæmperummet. Jeg hader det her. Stop med at forstyrre. Jeg lægger lige lys på. Ja, okay. Jeg vil væk. Nej! Tilbage. Rundt. Det er ikke dig. Hej, Hvor er du henne? det kan du se. Du får... Nej, tag den der. Okay, og så den der. Så Trekant. Trekant hedder det. Trekant. Se, så kan du røre rundt. Kan du rundt med. Sej. Er det ikke sejt? Det Hvor kan. er du, Kav? Jeg er ligesom ude at sejle, eller? Sejle? Er du ved at sejle? Ej, Kav, der er et racerløb herovre. Derovre. Hvad er derovre? Hvad er det for et sted? Et board. Stop, goat! Hvordan kommer man ud Og af et den racerløb. der kæmpe sted? Gå ned i hullet, gå ned i hullet. En dæmon! Godt, og så stop. Nej, stop. Du skal bare stop. Rundt, cirkel. Jeg skyder jer alle sammen nu. Okay, så prøv at gå rundt lidt der nu. Jeg skyder Så jer lige alle pludselig kommer sammen. der en bil. Jeg er vanvittig. Stop. Cirkel. Ned igen. Kig tilbage. Hvor er du, Kav? Kig, Kav, du skal vende herover. Du skal... Optage sådan en lang film, eller hvad? Ja, Ja, den var 17, nej 19 minutter nu. er det bare en bil? Ja, den... Kav, der er bil. Du kan hoppe i den. Firkant. Så kan du køre. Op og ned. Der. Hvad er det for et sted? Og så går du op til racerløbet. Et lys. Nej, du skal ikke holde ved den anden. Kav. Derovre. Du kan dreje den, du kører på. Halløjse. Nej, du skal ikke holde det der. Der. Kom så, Kav. Derovre. Kom nu, kør. Halløjse, sød. Nej, du skal ikke holde det Klæverne der. ikke rigtig kan køre en bil. Hvordan gør man? Jeg vil op på dig. Hvordan kommer man op på dig? Firkant. Firkant. Kom så, Kav. Du skal Ja, kom. Nej, jeg er oppe på den det. der. Okay. Skal vi starte? Du går tilbage med den her. Den her. Du går frem med den her. Et racerløb. Kører sådan her. Okay? Så gør du bare det
Jeg er med. Se info. Nej, kom ind, og så se info. Ha, jeg fører. Sådan. Jeg fører. Se info. Er du ikke... Vil du lave racerløbet? Okay. Hvad er det for et racerløb, vi taler om? Vil du også være med i racerløbet? Ikke? Ikke med den her stemme. Du skal Okay. være ude. Ikke med den der. Hvad skal jeg få et budget for? Sådan der. Så jeg sådan tjek. Sådan, nu kører jeg. Nu skal jeg køre. Og hvordan kører jeg? 3, 2, Her. 1. No! Er det her? Nej, det er den anden. Det er den anden. Er det den her? Kan du huske ikke den anden? Karoline fører. Ikke den der. Ja, jeg hader det her. Du Jeg kan ikke kører engang modsat. Ui. Du kører modsat. Gør jeg? Ja. Piger. Det er byttetid nu. Nej, ikke lige nu. Vi fik 10 minutter. Jeg ved ikke også. Vi fik altså. Jeg kører væk. 13 minutter. Vi fik 10 minutter. Og vi er så siger fuck. Så siger vi Nå, racerløbet. vi ses. Racerløbet. Nej, racerløbet er sluttet, så siger vi bye bye. Hvad siger du på det? Farvel, Sofie. Hey. Bye bye. Du skal derover, du skal følge vejen. Nej, jeg hader. Jo. Målstregen! Ja, nej. Det er fint, kør bare. Det er ikke færdigt endnu. Nå, shit. Din bil kører bare der. Kører i Viks bil bare. Ja. Ikke du. Jeg kommer til målstregen. Victoria fører over Karoline. Nej, det er bare hendes bil. Bilen tæller vel også. Ja. Det er jo en bil. Ui. Ej, se bare. Den kører bare videre. Den kører bare sådan der. Bare så stille. Yeah, jeg er med. Det må lige være godt at ned. Sidste omgang, Karl. Det er sidste omgang. Viggo står og skyder. Den der kommer over målstregen næste er død. Så han der kommer første. Så kommer Dumle der. Dumle. Så kommer de med McQueen op. Eller kan vi tage noget? Ej, ikke nu. Karl, du kommer på sidste plads. Skal jeg skyde dig, eller hvad? Dumle hedder han. Bumle. Bumle. Wow, Karl. Karl, du Fuck, du er langt bagud. Du er helt er i bagud. gang med. Alle de... Skal jeg skyde dig, hva'? Karl, du får sidste pladsen. Sig Karl, du kommer på sidste pladsen. Jeg skyder ham bare. Afslut. Hvad kom jeg på? Jeg kom på 4. Så siger vi bye bye. Vi glæder dig ikke, Sørme. Okay, først så siger vi bye bye. Jeg skyder. Du skal lige... Det. Vi skal lige have... Fordi der er ikke så meget lys, så siger vi lige... Det var mig, der kørte den første. Altså... Hej! Altså... Karl! Du skal... Wutska, itska, mutter. Hej. Kom så. Væk! Hej! Så væk! Og så selvfølgelig... Altså, hvor... Giv mig. Og så siger vi, bye bye, næste video bliver også med sådan noget her.